Jeg hedder Patrick, jeg er 20 år gammel, og til daglig der kører jeg den her fine mobilkran her. Jeg har altid været fascineret af kraner, og så har jeg bare været så heldig at få chancen for at komme ud og køre den. Det, der gør mig mest stolt, det er, når jeg kommer ud og skal stille kranen op og skal hejse et eller andet, så kommer kunden og spørger, hvornår kommer kranføreren? Jamen, jeg står lige her. Det kan jeg godt lide. Jeg har to joysticks, som jeg bruger til at styre kranen, og det ene det drejer kranen fra den ene side til den anden side, og den anden det lægger armen ud og kører krogen op og ned. Jamen, der bliver jo altid større kraner, så der vil jo altid være behov for gode kranfører. Uden store mobilkraner, der kunne vi jo ikke få sat vindmøller op, så kunne vi ikke få grøn energi. Og, jamen, uden kraner, så ville det hele gå i stå.